så det var nyt. Nu er det jo så gammelt, ikke? Ja. Det er så vigtigt. Jeg kan ikke se det hele, det afslutter sig lidt fra. Hvad laver I? Hvad er det, I kigger på? Ikke så? Okay. Ej, hvor irriterende, I bagtaler. Hvad har I skrevet om det? Ej, hvor hun var irriterende at høre på. Okay. Så Marie vil svede sådan. Ej, Marie er bare så irriterende. Det kan godt være. Marie er irriterende. Nej, det kan godt være, sådan gør det lidt for sjovt, sådan. Sådan, ej, hvornår løber hun røven? Gud, det kunne egentlig godt finde ud.